Velkommen til video nummer 5 om kemiske undervisningsforsøg. Den her video den skal dække demonstrationsforsøg og hvordan de kan didaktiseres og gøres gode i praksis. Så først skal vi lige høre lidt om for- og imod-argumenter for at lave demonstrationsforsøg. Så noget om elevaktivering, som meget gerne skulle løse mange af imod-argumenterne imod det. Og endelig noget om noget god praksis, man kan opbygge sig, når man står i situationen, at man skal lave demonstrationsforsøg og i forberedelsen til dem. Der findes rimelig mange argumenter for at lave demonstrationsforsøg, lidt i samme omfang, som der var rigtig mange argumenter for at lave elevforsøg sådan helt generelt, som vi så på i video nummer 3. Men der findes også nogle, der er sådan mere særegnet for lige præcis demonstrationsøvelser. Et forargument, det kan være, at eleverne her får en mulighed for at opleve kemien, som den er, makroskopisk. Så det er en meget oplagt lejlighed til ligesom at øve den her makroforståelse og koblingen til noget mikroforståelse og repræsentationer i kemi, som vi også kiggede på i video nummer 2. Der er også den pointe, at forsøg oftest laves meget hurtigere, og nogle forsøg er også meget sikrere end lærer, så der er nogle øvelser, man simpelthen kan gøre meget hurtigere ved at demonstrere dem. Der er også nogle, man overhovedet kan gøre ved, at man demonstrerer dem, fordi de simpelthen ikke vil være sikre nok for eleverne at håndtere dem. Der er også den pointe, at demonstrationsøvelser er en ret indgroet ting i at lave og vise kemi, så det skaber noget identitet, at man får en oplevelse af noget sådan ekstraordinært eller specielt i klassen. Så det opbygger sådan en kemi-identitet og fællesskab, at man laver sådan nogle ting. Så er de endelig mange øvelser også ret fascinerende og ret motiverende, i hvert fald for nogle elever. Og så giver det også en mulighed for, at eleverne de kan sådan træne sådan ret kompleks problemløsning og sådan ret højtaksonomiske sådan læringssituationer. Lidt af hvad vi diskuterede i videoen om elevøvelser, så er demonstrationsøvelser også nogle sådan ret komplekse læringsmiljøer, hvor der virkelig er mange ting, man kan se og koble til hinanden. Så det er altså gode ting. Men der er også ting imod. Den første fare kan være sådan noget med, at øvelserne meget hurtigt bliver mere underholdning, end de bliver undervisning. Og det er en ret væsentlig pointe at sådan sætte en streg og sige sådan, selvfølgelig så kan forsøgene være fascinerende og motiverende, som der ligesom står oppe i for. Men der er en klar skilning mellem, om det der bærer forsøgene, er det didaktiske eller er det showkemiske. Ikke at man aldrig nogensinde skal lave showkemi over for sine elever, det kan man jo godt tørre som en juleafslutning eller ting at se det på et universitet. Men sådan hovedpointen i det, der skal bære demonstrationsforsøg, det må være, at der er undervisning i dem og læring i dem. Derudover så er der også en pointe om, at eleverne ret tit ikke kan overskue situationen, der foregår måske så mange ting, at det simpelthen er forvirrende for dem at følge med i, hvad der egentlig er, der skal ses på og observeres. Derudover så kan noget af den teori, der ligger bag sådan nogle demonstrationsøvelser, godt være ret svær i forhold til det, man ligesom bliver forholdt, og i virkeligheden er der måske en del ting, som ligesom bliver skjult for eleverne, som gør, at situationen kan være svær at forstå, eller at man kigger på et meget afgrænset aspekt af øvelsen. Det kan tage lang tid at lave øvelser, lang tid at forberede, og endelig så kan det også være ukomfortabelt for en del lærere at ligesom stå og lave øvelser, der måske er mere usikre end dem, man sætter eleverne til. Måske ikke er nogen, som man har prøvet før, og en situation, hvor man skal fremstå meget eksemplarisk over for sine elever i den her situation, som så er måske ekstra usikker. Så det er sådan set alle sammen også gode argumenter imod de her. Og både for og imod argumenterne er nogen, som er nogle skrifter fra nogle forskere, der har kigget på det, som også er praktikere i den sammenhæng. Meyer og flere, og Roadrock har listet dem her på forskellige måder, og begge deres pointer er sådan set, at de vil gerne hen til at sige, jamen, vi kan godt lave øvelserne alligevel, så de fleste af de her imodkomponenter, det er nogen, vi kan adressere. De tre øverste her med underholdningen, den svære overskuelige situation og teorien bag, den kan man arbejde ved at arbejde didaktisk med de her øvelser. Så det vil sige, tænke over den sådan didaktiske situation, og særligt arbejde med sådan at få aktiveret eleverne, sådan så det ikke bliver så meget læreren, der er på spil der. Det er noget af det, vi skal snakke mere om. Omkring det med at være ukomfortabel, så kan man sige, der kan det være en meget væsentlig pointe, at det er okay at gøre det, og måske skal man heller ikke kaste sig over at lave alle mulige demonstrationsforsøg, som man ikke er komfortabel ved. Men det kan være en udmærket idé at øve sig med andre kollegaer,
For eksempel, det kan også være at se nogle videoer på YouTube af folk, der gør det, men ligesom at få hele situationen med, kan være rigtig god. Så det kan jo være sådan noget bare at se sine kollegaer lave demonstrationsforsøg, og så måske selv ligesom overtage nogle af dem, de gør, eller have dem til at overvære undervisning, hvor man gør det, og så ligesom blive forberedt på det. Udover selvfølgelig, at det altid er en god idé at lave sådan en demoøvelse for sig selv, inden man gør den med elever. Men hele konteksten er bare en, der er iscenesat på en eller anden måde, når man nu står der med elever, frem for når man står i sit eget stinkskab og ligesom demonstrerer den her ting. Og konceptet om, at det tager lang tid, det er der ikke rigtig nogen løsning på, det gør det. Så det må jo ligesom være, at resten af det, der ligesom er for, det opvejer den ekstra tid, det tager. Og den giver ens undervisning så meget kompetence og læring og fascination og motivation, at man ligesom kan leve med, at så tager det længere tid at gøre, og så er der noget andet, man i mindre grad må gøre. For at overkomme mange af de her imodargumenter, der er en del af hovedpointen ligesom, at man skal have sine elever aktiveret, når man laver demonstrationsforsøg. Og en af de meget håndgribelige modeller, der ligesom findes for det, det er den her POE-model, Predict, Observe, Explain. Og den er sådan dejlig, nem og præcis, at man næsten ved, hvad det handler om, ved bare at sådan se overskriften. Så man kan sige, at hovedideen er, at inden man laver et forsøg, skal man selvfølgelig sikre sig, at det, som eleverne ved i forvejen, er på et passende niveau til det, man gerne vil vise dem. Så man skal gerne ligesom resumere noget teori, nogle begreber og måske nogle sådan måder at observere på, som man har gjort, før man går i gang med den her øvelse. Og det kan selvfølgelig gøres på mange måder. Læreren kan jo bare stå og sige det højt. Man kan også sætte eleverne til selv at sådan komme frem med nogle af de her begreber, eller vise dem, eller snakke om noget teori, inden man ligesom starter. Så der er også en præfase til det her. Når så man går i gang med forsøget, så skal man starte med en predict-fase. Så det vil sige ikke bare vise forsøget, men få fortalt, hvad ligesom komponenterne er i forsøget, og sige, hvad man rent lavpraktisk vil gøre, sådan som man kan stille eleverne det spørgsmål, hvad tror I så, der vil ske? Og det kan de svare på mange måder. Det kan være, at det er sådan noget med, at de selv skriver det ned, så man gør det sådan solo. Det kan også være, at de tegner, fordi det er nemmere måske at vise nogle af de her makroskopiske ting ved tegning. Man kan også gøre det på en Padlet, sådan så man kan se det fra sådan hele klassen. Man kan også bare lade det gøres mundtligt i et par, at eleverne lige skal snakke sammen. Og så en pointe, som man kan gøre sig, det er jo, at man eventuelt ligesom kan tage nogle af de eksempler, der bliver givet, og få sådan sagt højt i klassen, sådan som man har noget fælles at gå ud fra, og måske også noget til nogle af de elever, som måske ikke rigtig kunne finde ud af at lave de her predictions. Så har de i hvert fald også noget at knytte sig til. Så laver man forsøget. Det er nok læreren, der gør det meste af det. Man kan selvfølgelig også godt invitere eleverne til måske at lave dele af det, eller demoøvelsen kan være, at den faktisk foregår sådan ved eleverne selv. Men der kigger eleverne på, hvad der ligesom sker. Og igen, så kan man jo sige til eleverne sådan, de skal gøre noget måske bestemt, måske skal de skrive ned, hvad de ser, tage billeder, eller de skal filme det, sådan så de kan sidde bagefter og måske arbejde videre med det. Og så endelig, så skal der explaines, og det er eleverne, der skal explaine sådan først og fremmest, hvad der sker. Så det vil sige, man sætter eleverne til igen ligesom at sige, nu havde I nogle forudsigelser, nu har I observeret noget, hvordan kan I forklare, hvad det er, der sker? Fordi det, der er pointen med mange demonstrationsøvelser, det er jo tit, at de lige præcis er fascinerende, så der sker forholdsvis ofte noget, der er sådan counterintuitivt til mange elevers opfattelse af, hvad der muligvis burde ske. Og der kan man selvfølgelig lave mange af de samme aktiviteter, som man gør med predict, så man kan sige, at man kan skrive ned eller tegne, eller bruge en padlet, eller snakke sammen. Så kan man igen det her med at fremhæve nogle eksempler, altså er der nogle elever, der lige vil fortælle, hvad mener de ligesom forklaringen er. Man kan også holde det op mod de her forudsigelser og ligesom lave den her forudsigelsesfase til sådan en meget naturvidenskabelig, sådan en hypotesedannende fase, hvor man måske sådan snakker om, hvorfor nogle hypoteser holdt sig. Og så endelig så kan man også sige, at man kunne også lave nye forsøg, og det kunne jo være læreren, der ligesom siger, åh, men hvis det her det er jeres forklaring, skal vi så lige prøve at gentage forsøget, hvor vi måske specifikt måler nogle ting, eller hvor vi ændrer på nogle parametre. Og det kan selvfølgelig også godt være, at man i stedet for at lade læreren lave forsøget igen, at man så sætter eleverne til at lave forsøget igen. Og den her Predict Observe Explain model, det er en, der sådan blev publiceret første gang af White og Gunstone, og den er sådan forklaret i meget god sprog og kort brug af Taber på hans hjemmeside. En anden måde at arbejde med elevaktivering under øvelserne, det kan være ved at gå undersøgelsesbaseret til værks. Så man kan dybest set måske virkelig tænke, at alle de forskellige måder at lave elevøvelser på, som vi så, at Domin han foreslog henne i vores tredje video om elevøvelser, dem kan man måske virkelig appellere også sådan at sige, det kan vi også godt lave med demoøvelser. Men lige specifikt, så kan man gå undersøgelsesbaseret til værk, og der kan man bruge en model, der hedder 6F-modellen.
Og den model ser nogenlunde sådan her ud. Den starter, man kan sige, på samme måde som før, med der ligesom er sådan en forudsætningsfase, så man skal ligesom etablere, hvad viden er der i forvejen, hvad fagord er der i forvejen, hvorfor nogen har eleverne kendskab til, er der noget, vi ligesom lige skal kort repetere, inden vi går i gang. Så er der forskellige faser, der ligesom kører sådan i cirkel. Der er en fangfase, der på en eller anden måde skal være sådan i øjenfaldende og fascinerende. Der er en forskfase, hvor der skal forskes og laves undersøgende arbejde. Så er der en forklaringsfase, hvor der bliver forklaret nogle af de ting, man har forsket i. Og så en forlængfase, der ligesom perspektiverer det, man har fundet til en kontekst, og så kan man i virkeligheden starte forfra. Og der er hele tiden feedback fra lærer til elev og elev til elev i den her model. Så den her model, den kan i virkeligheden bruges til alle undervisningssituationer, men lige præcis til motivationsudvikling, der kan man sige, at de passer måske meget godt til at være sådan et fangelement. Noget fascinerende, der ligesom starter undervisning, og så kan man sige, at det var godt nok spændende at lægge mærke til alle de her ting. Det, som så er pointen her, det er jo så, at hvis man gør det, så vil det jo være som starten på et undervisningsforløb, hvor man så lader eleverne arbejde. Så det kunne være, at man i virkeligheden arbejdede sig hen imod, at eleverne skulle designe et nyt forsøg ud fra det, de havde set, hvor de måske testede en ting, de så, eller ændrede nogle parametre i det, som de så. Og det kan de så gøre. Det kan både være, man kan sige sådan hypotetisk, at de sådan kan tænke sig til, hvordan kunne det dog gøres, eller de kan foreslå læreren at gøre det, eller de kan gøre det rent faktisk selv. Det kunne også være, at man kan sige, at demonstrationsøvelsen sådan rent af sig selv er tiltænkt til ligesom at føre hen i, at eleverne laver en elevøvelse, hvor de arbejder med nogle af de samme ting eller begreber, som ligesom er blevet vist i den der fangfase. Så er der en forklaringsfase, der ligesom handler om at forklare, hvad man har set, og det er så eleven, der ligesom skal prøve at etablere den viden sammen, og så på en eller anden måde få den bekræftet af sådan læringsfællesskabet og læreren. Og så endelig det her med ligesom at forlænge. Det kunne også være et sted, man havde en demonstrationsøvelse meget oplagt, måske at man ligesom har været igennem et andet forløb, hvor man har eleverne har forsket og undersøgt noget, og så forklarer de noget, og så kunne det være en afslutning, at man ligesom siger, okay, nu har I lavet et elevforsøg, hvor I undersøgte de her ting. Nu tager jeg lige nogle andre remedier frem og viser noget af det samme. Og så kan man i virkeligheden jo starte forfra og sige, bum, så kører cyklusen igen til næste gang vi ses, så er det de her ting, vi ligesom skal kigge på. Til sidste her video vil jeg bare gerne lige slutte af med sådan nogle almindelige gode praktiske fif til, hvad man kan gøre, når man både står i situationen og laver et demonstrationsforsøg og som planlægning op til det. Under demoøvelsen, der kan det handle om, at man opfører sig sådan meget eksemplarisk, fordi den sociale kontekst, det ligesom foregår i, det er jo meget, at eleverne kigger på læreren, der sådan gør kemi, og så må det meget gerne gøres på den rigtige måde, så det kan være alt fra, at man håndterer sin kemikalie på den rigtige måde, man affaldshåndterer dem rigtigt, man har sine briller og kitler og alt sådan noget på de rigtige tidspunkter, og viser dem, at engangshandskerne, de skal også tages af, så snart man er færdig med at bruge dem. Men det kan også godt være sådan, at man er meget eksemplarisk i den måde, man ligesom skriver sin reaktionsskema op på, sådan så at det bliver etableret. Man har ret stor opmærksomhed og fokus på en, når man står og laver demoøvelser, så brug den. Det andet det kan være, at rent praktisk, når man arbejder med demoøvelser, så skal alle kunne se, hvad der foregår. Så det her med, at man skal arbejde egentlig i ret stor skala, det er ret væsentligt, fordi man vil aldrig bruge den samme størrelse udstyr, som man går og øver det med ude i demonstrationsskab, som man vil, når man går ind ligesom, og laver undervisningssituationen. Så det kan være en god idé ligesom, at få tjekket, at man kan se, hvad der foregår nede på bagerste rad. Et fif er også, at hvis man ligesom arbejder med noget, der bare er småt, så kan man tage sit telefonkamera frem og ligesom filme, hvad der sker. Og det kan man jo så eventuelt sætte på live sådan med et zoom-link, så kan eleverne se, hvad der ligesom foregår. Man skal huske, når man nu har lejligheden for det, at underbygge det her, det ligesom er meget makroskopisk, det som eleverne vil observere i forsøget. Og man skal huske, at de koblinger så ligesom bliver til det mikroskopiske og det repræsentationsniveau, som også er i kemi. Og så skal man huske at lade eleverne tænke og tale, ikke kun lære. Rent forberedelsesmæssigt, så kan man tage det her som en sådan slags checkliste. Det er en god overvejelse, sådan, hvor forsøget skal udføres, fordi det kan være, at det sætter nogle begrænsninger på, om man kan gøre det, eller om man skal foretage nogle sådan særlige sikkerhedsforanstaltninger, når man gør det. Man skal overveje, om man vil have eleverne til at hjælpe med nogle dele af forsøget. Så det kan jo godt være, at man så ligesom inviterer en med op på scenen, eller sådan sætter dem til at måle nogle ting eller sådan noget. Og hvis man gør det, så skal man jo selvfølgelig overveje sådan, hvad sikkerhed skal der ligesom så gælde for dem, når de gør det, og hvilken situation vil det være i, når man gør det. Man skal overveje, hvad der kan gå galt, store øvelser,
og stort udstyr er farligere end små ting. Det var jo hele pointen med at lave mikroøvelser. Nu er vi så hen i det modsatte. Og der er det så særligt at overveje det sådan helt generelt, og selvfølgelig særligt sådan, hvis der er gasudvikling, hvordan skal man ligesom få suget det væk, sådan så eleverne ikke får det i næsen, hvis det ligesom er farligt. Hvis der er brandfare ved forsøget, hvis der er eksplosionsfare ved forsøget, det kan jo være hele pointen er, at man får noget til at eksplodere. Hvordan tager man så ligesom højde for, at eleverne ligesom er sikre, og man også selv er sikker. Og så hvilke dele af øvelsen kan ligesom forberedes på forhånd, sådan så at man kan sige, at det element, hvor man står selve udførelsen, at forsøget det foregår, den i virkeligheden bliver så skarp som muligt. Det er lidt sådan tv-køkken-agtigt, ikke? Altså hvor meget kan man preppe i virkeligheden. Og så selvfølgelig endelig, hvordan skal man håndtere sit affald? Det vil man spørge sig selv om i enhver situation, men som sagt, her kan det også være en pointe, fordi man måske at står i sådan en lidt stresset situation, når man ligesom er færdig, og man skal rydde tingene væk, og man skal sætte eleverne til noget andet, så det der med at have det styr på forhånd, det er en rigtig god idé, og som sagt, det kan også være en helt didaktisk pointe, at man ligesom fortæller eleverne, hvad man nu gør med alt sit affald. Så det kan man bruge, hvis man vil, det er bare nogle fif af overvejelser. Og man kan læse mere fra kilderne på disse sider og i disse skrifter, og det var jeg, hvad jeg havde bydet på i den her video. I den næste, der skal vi se på kemikaliehåndtering helt generelt.